Velkommen til del 2 her i webinarserien omkring virksomheders brug af LinkedIn. Og i dag kommer det så til at handle om kommunikation og branding, om virksomhedsprofilerne som sådan. Som sagt, så er det jo en del af en serie, og det vil også sige, at der kommer særskilt session omkring markedsføring og annoncering, der kommer en omkring salg, der kommer en omkring rekruttering, og der kommer en omkring networking. Så dagens tema er altså kommunikation og branding via virksomhedsprofilen. Og helt generelt så kan man se, den måde virksomheden ses på via LinkedIn, det er faktisk i høj grad via medarbejderne. Her er nogle eksempler her, hvor man netop kan se personprofiler, og vi ved hovedaktiviteten på LinkedIn, det faktisk er besøg på personprofiler. Det kan være, at man ser det via en statusopdatering, som eksempelvis en eller anden har kommenteret på her, jamen så er det en statusopdatering for virksomhedsprofilen, men der er nogen i ens netværk, som har kommenteret eller liket, hvis man ikke selv følger virksomheden, og hvis man så klikker på den, så ryger man naturligvis ind på virksomhedsprofilen og går ind og kigger på, hvad der måtte være der i øvrigt, og måske beslutter sig for at følge den eller ej. Og det kan også være, at man går ind på det, der hedder produkter og services, og går ind og tjekker dem ud, eller career page, hvis de skal være der, og der er jo så mulighed for også at lave beskrivelser og videoer og alt muligt andet forskelligt. Så overordnet set, så bliver virksomheden set gennem medarbejderne og via virksomhedsprofilen. Og det bliver i nyhedsstrømmen og også igennem grupperne selvfølgelig, som jeg ikke lige nævnte her i første omgang, men den dialog, der måtte være i grupperne, bliver jo foretaget af medarbejderne, og det vil sige medarbejderne som repræsentanter for virksomheden, og den vej igennem bliver ledt til virksomhedsprofilen. Så det er sådan overordnet set i nyhedsstrømmen, via personprofilerne, i grupperne og via selve virksomhedsprofilen. Og det rejser jo faktisk det spørgsmål, det er, hvem er det egentlig, der ejer medarbejdernes profil? Kan man godt stille krav til den? Kan man stille ønsker til den eller videre? Eller er det noget, der bare ligger rent privat og siger, at vores medarbejdere de beslutter selv, om de vil være på LinkedIn eller ej, og hvad de jo vil bruge den til? Og helt generelt så vil jeg sige, at det er almindeligt accepteret, og nu skal jeg passe på at overgeneralisere her, fordi der er jo alle mulige regler i forskellige brancher, organisationer, fagforeninger osv. Men helt generelt så bliver det typisk accepteret at sige, at hvis du er på LinkedIn som medarbejder, og hvis du har oprettet din stilling til at være ansat i vores virksomhed, så må vi forvente, at den måde, du beskriver din stilling på, den er jo overensstemmelse med din ansættelseskontrakt som det ene, og som det andet, at du er bundet korrekt op til virksomheden, og det vil sige, at logoet, det virksomhedens logo vises herude i højre siden, sådan at det faktisk leder trafik ind til virksomheden, hvis det er sådan, man ønsker at udforske det videre. Og det er jo sådan, at når man så bevæger musen her hen over virksomhedens navn, så kommer der sådan en lille pop-up her, hvor man kan se virksomhedsprofilen, og den kan man så starte med at følge her, eller man kan besøge den direkte, hvis det er det, man vil. Og det er jo sådan set de helt basale krav til medarbejderne, hvis man ønsker at indføre den form for politik. Og så kan man sige, når det er på plads, jamen så vil der så være en lang stribe muligheder, hvor medarbejderne, hvis de har lyst og får tid til det, har mulighed for at hjælpe og deltage med at sprede budskaberne og engagere sig i platformen. Måske arbejder man med salg eller med noget andet, som gør, at man er mere udadvendt i sin jobfunktion og dermed repræsenterer virksomheden. Så sådan rent medarbejderpolitik i forhold til anvendelse af LinkedIn, så vil det være en rigtig god idé, hvis man har ressourcer og mulighed for at inddrage medarbejderne, fordi det er hovedomdrejningspunktet for meget af besøgstrafikken på LinkedIn. De genererer rigtig meget trafik, og det gør de også til virksomhedsprofilen, og derfor er det bestemt relevant, hvis der er mulighed for det, at stille de her forskellige krav, og så husk også at give alle de muligheder, der måtte være for at deltage, hvis man har lyst. Og virksomhedsprofilen, hvis vi lige tager den ganske kort her, vores egen virksomhedsprofil, som du kan se den, jamen så består den af et logo, ikke særlig tydeligt her, et navn, og så kan man se, hvem der følger virksomheden, og det fungerer jo på den måde, at hvis man har valgt at følge en virksomhed, jamen så får man nyheder fra virksomheden i sin nyhedsstrøm. Nøjagtigt ligesom hvis man vælger at følge en Facebook-side, eller fan af en Facebook-side, så får man nyheder fra virksomheden i sin nyhedsstrøm. Men derudover så genererer LinkedIn jo automatisk et antal meddelelser til følgerne, sådan at når der er nogen, der siger, at de nu er ansat i virksomheden, jamen så får man blandt andet besked om det i sin nyhedsstrøm. Så består virksomhedsprofilen af et banner, og så består den ellers af opdateringer, som et eksempel her, og så kan man se, hvem i ens netværk er ansat. Det kan være, at man bruger en career page, så vil det være link til den.
Det kan være, at man kan fremhæve et produkt eller en service, og man kan fremhæve op til 3 af de grupper, som virksomheden måtte synes at være relevant i den her sammenhæng. Og så er der selvfølgelig en generel virksomhedsbeskrivelse nedenfor. Det er det, der ligger på home, og det vil sige den hjemmedelen af hjemmesiden, kan du nærmest sige, i virksomhedsprofilen. Og det vi blandt andet ved, det er, at 71% de følger virksomheden på grund af de jobmuligheder, der måtte være, eller fordi man på sigt har lyst til at få ansættelse i virksomheden, og 68% vælger at følge virksomheden på grund af interesser, altså nyheder, folk der er interesseret i produkter, i projekter, i nyheder osv. Så det kan være et rigtig fornuftigt sted at bruge lidt kræfter på at holde folk fast, og måske få vokset antallet af followers for at skabe et større medieaftryk i den her sammenhæng. Det er det ene side, sådan helt konkret, når vi lige snakker om det, og så er der det, der hedder produkter og services, og der er altså mulighed for at oprette et antal produkter, et antal services, og beskrive dem, og sådan, det er i øvrigt give et overblik over, hvor mange med nogle bannere her, og med nogle overordnede beskrivelser, og så liste produkterne nedenfor. Og til sådan en produktbeskrivelse, der vil der også komme en mulighed for en beskrivelse af det enkelte produkt med et billede, en titel, en beskrivelse, kontaktpersoner ikke mindst, og så hvis der skulle være nogle personer, som har valgt at anbefale de her forskellige produkter. Og en af de ting, jeg har fundet ud af for nylig, det er, at hvis man anvender de her ting rigtigt, så ranker de her produkter og services uforholdsmæssigt godt i forhold til Google, og det vil sige, at det kan være interessant at gå ind og bruge det her, selvom trafikken måske ikke virker voldsomt stor. Og det helt store spørgsmål er så, hvordan får man så egentlig følgere til sin virksomhedsprofil, og er det værd at bruge kræfter på at kommunikere den her vej igennem? Og der kan man sige, uanset hvad, jamen så har man jo en eller anden form for medieværdi i og med, at der er trafik ind til stedet. Og så synes jeg jo lige så godt, at man kan sikre sig, at man i hvert fald er repræsenteret korrekt og fornuftigt. Og hvis der skulle være nogen, som er interesseret i mere, jamen så kan man udnytte medieværdien i det, at man får sine statusopdateringer ud i de forskellige professionelle netværk. Og netop når vi ved, at folk følger virksomhedsprofiler, også på grund af interesse i virksomheden, så vil det være et helt naturligt sted at blandt andet dele nyheder osv. Og en af måderne at gøre det på, det er jo bare at være tydelig omkring det, og det vil sige på hjemmesiden sørge for at tydeligt have sin virksomhedsprofil med. Det kan man måske også både have på hjemmesiden og på de profilbeskrivelser, der måtte være på hjemmesiden af ens ledende eller alle ens medarbejdere. Det kan man have i sin e-mail-signatur med link til virksomhedsprofilen osv. Sørg for at få det integreret i alle andre platforme, sådan at der er en naturlig sammenhæng. Og nej, det leder ikke trafik væk fra hjemmesiden. Tværtimod, alle undersøgelser viser, at når man integrerer de her platforme, så øger det trafikken begge steder. Så man kan lige så godt sørge for at få det integreret og få det gjort, hvis man ellers ønsker at lægge nogle kræfter i den her platform. Og så er det næsten trivielt at sige, men så er man nødt til at invitere folk, man er nødt til at fortælle om det, og hvis man har et nyhedsbrev i forvejen, så vil det være helt oplagt at sørge for at fortælle, at nu i øvrigt har man også mulighed for at følge virksomheden på LinkedIn og få nyheder og informationer om virksomheden den her vej igennem i sin nyhedsstrøm, hvis man har lyst til det. Og andre muligheder for at annoncere med, at nu tilbyder vi forskellige ting på LinkedIn. Og faktisk så den eneste annonceform på LinkedIn, hvor man må have lov at nævne navnet LinkedIn, det er, hvis man laver en annonce, som hedder Følg os på LinkedIn eller Follow us on LinkedIn. Igen en måde at sørge for at gøre opmærksom på sig selv, at nu er det faktisk en platform, man ønsker at bruge. Og en af hovedårsagerne til at bruge virksomhedsprofilerne i den forstand, det er faktisk employer branding, altså det her med at vise, at vi er en interessant arbejdsplads at være til stede på eller arbejde på, og dermed være med til at tiltrække nye medarbejdere. Men det er altså også bare ganske almindelig virksomhedskommunikation, og det vil sige, hvis du har mulighed for at som virksomhed at publicere engagerende indhold, relevant indhold, der er relevant i forhold til, at andre kan skabe resultater i deres job, eller kan gøre en forskel for deres karriere, eller på anden måde dele noget indhold, som gør, at folk de har lyst til, som kan lide dit indhold, trykke like, eller eventuelt kommentere på det, jamen så er det budskab, det bliver spredt i de professionelle sociale netværk, og det betyder også, at du får mere værdi ud af det, end blot et nyhedsbrev med en mere en-til-en kommunikation. Du får det længere ud i netværk, skaber flere følgere, og på den måde vokser det lige så stille. Og så er der altså bare en rigtig, rigtig god idé at involvere medarbejderne sådan ud fra et teknisk synspunkt. Der er selvfølgelig nogle økonomiske overvejelser og noget kommunikation i den her sammenhæng, man skal overveje.
Men for samtlige virksomheder på LinkedIn, der vil det være sådan, at antallet af followers på virksomheden er mindre, som regel væsentligt mindre, end de samlede antal relationer for medarbejderne. Altså medarbejdernes netværk er langt større end antal followers på LinkedIn, og det vil sige, at hvis man laver statusopdateringer fra virksomhedsprofilen, og får en andel af medarbejderne til at trykke like på historien, jamen så kommer den langt længere ud, end hvis man bare nøjes med at publicere den på virksomhedsprofilen. Og det er der flere af virksomhederne, der arbejder med, også af mine kunder, som kan se, at man kan godt trappe hen over tid indsatsen her lige så stille ned, hvis man vil, fordi det lige så stille får spredt, og de folk, som interesserer sig for det, de skal nok følge og involvere sig på den måde. Og det er jo langt hen ad vejen, når vi snakker om virksomhedsprofiler, så er det indholdet, der er det afgørende. Det skal være relevant, det skal være relativt kort, og relevant i den her sammenhæng er jo svært at sige, hvad det er for virksomheder helt bredt, men vi ved noget om, hvad det er folk, de synes, der er interessant på LinkedIn helt generelt, i hvert fald på global plan. Så det er rigtig super fint, at du i måske i forvejen producerer nyheder til jeres nyhedsbrev, et antal stykker af dem, men lad nu være med at bare lancere nyhedsbrevet ude på siden. Sørg for at det er lidt op, tag de enkelte historier og gør dem relevante, post en enkelt historie, og så lad måske medarbejderne, som arbejder inden for forskellige netværk eller brancher eller med forskellige vinkler, kommentere på, hvad der kunne være relevant for deres netværk, og på den måde gør det relevant og få historierne spredt. Og hvad er så det engagerende indhold? Og der vil jeg så sige, at helt generelt så ved vi altså, at det er en meget svær disciplin på LinkedIn. Der er ikke den samme form for naturlig, jeg klikker lige like på det her, som det er på Facebook. Det er en mere seriøs platform. Folk er mere reserverede. Folk er mere forsigtige med, hvordan de udtaler sig og hvad de vil genere deres netværk med. Og den disciplin er altså noget, man bliver nødt til at arbejde med og se, hvad det er folk de vil. Jeg har taget et eksempel her fra Adobe med, som er en af de virksomheder, som er nævnt i LinkedIns liste over virksomheder, som gør det rigtig godt på LinkedIn. De har 146.000 followers, og prøv at se her, de har lanceret en historie med en video, som fortæller lidt om medarbejderne, hvordan de er involveret, og der er 26 mennesker ud af den, ud af de 146.000 followers, de har, som har valgt at trykke like. Så selv for store koncerner, som arbejder med de her ting, og som putter kraft i at lave engagerende indhold, der kan det faktisk være rigtig svært. Men der er altså nogen, som også gør det bedre i min verden her, og der kan I så se her med kun 18.000 followers på Maersk Group. Jamen hvis de kan gøre det relevant, som eksempelvis et jobopslag, eller hvad der foregår på arbejdspladsen, og har åbnet op, og det er traditionelt, at Maersk Group er en meget lukket koncern, jamen så er der altså et andet form for procentmæssigt engagement, selvom man kan sige 31 ud af 18.000, måske ikke er så mange, det er det ikke i Facebook-regi i hvert fald, men det her bliver spredt i det professionelle netværk. Og så har jeg taget et eksempel med her fra en organisation som en advokatvirksomhed, som bruger meget det her med at poste nyheder, og de har ikke ret mange followers her, som I kan se, 500 stykker, og alligevel så formår de næsten gang på gang at få folk til at involvere sig og trykke like i historien. Det kan være svært at få folk til at kommentere. Det gør nogle af deres egne medarbejdere måske, men det er stadigvæk, at de får de her ting spredt, og de får vokset deres followers lige så stille som det er. Og så har jeg taget et eksempel med her fra vores egen virksomhedsprofil. Vi har kun 400 et eller andet followers, og der kan I se i den her sammenhæng, jamen der har vi givet noget gratis materiale med, og det giver jo mening for folk at dele det og trykke like på det, fordi det får deres netværk så også glæde af. Så når man giver noget væk af værdi, som folk de synes det er relevant, jamen så er der måske en mulighed for, at de faktisk har lyst til at kommentere og like på det, og det dermed kommer længere ud. Og hvis jeg jo fortsætter med at producere indhold, som kunne være relevant på den ene eller den anden måde, jamen så kunne det være, at jeg lige så stille får vokset antal followers. Og det er jo det, der ser ud til at ske. Og der er masser af andre tips at finde rundt omkring LinkedIn. Har selv lige lavet en blogartikel omkring, hvordan de bedste virksomheder gør på LinkedIn. I kan finde den over på, jeg tror jeg har den her som med nedenunder. Nej, det kom ikke, det var ærgerligt.
Men I kan gå ned og finde bloggen på linkedin.com, og nede i bunden der er der et lille link til bloggen, og der vil I kunne gå ind og finde den her artikel med nogle eksempler på, og nogle gode råd, hvad folk de gør. Og det er også nogle af de ting, som jeg siger, det er nok ikke derfor, jeg har taget artiklen, det er fra egne erfaringer, men det her med at involvere medarbejdere, det her med at sikre sig, at prøv lige at kigge på din post og se, synes du virkelig selv, den er relevant? Kunne du selv finde på at trykke like på den her? Så arbejd med de her ting, og det er altså en langt svær disciplin. Det kan godt lade sig gøre for folk til at trykke like, det er langt sværere for folk til at skrive en kommentar. Så har LinkedIn faktisk lavet en undersøgelse i samarbejde med TNS, som siger, hvad er det egentlig for noget indhold, folk de godt vil engagere sig i. Og der er det så et sammenlignet personlige netværk som Facebook med professionelle netværk som LinkedIn, og siger, hvad er det for nogle forskellige ting, der afgør det. Og helt generelt, hvis jeg sådan hurtigt skulle summere hen over det, så er det faktisk, at man skal kombinere det professionelle med det følelsesmæssige. Altså ens drømme, ens visioner, hvordan man realiserer resultater, men gør det med professionel touch. Så det følelsesmæssige, det kender vi meget fra Facebook i alle mulige sammenhænge, og det kan røres med mange forskellige historier, og det er ikke nødvendigvis de historier, vi ønsker at blive rørt af på LinkedIn, men at holde det karriereorienteret, resultatorienteret, professionelt, det gør ikke, at vi behøver at gøre det sådan meget ekstremt rationelt osv., så bliver det måske ligefrem kedeligt, og det gider folk ikke. Så kombinere det med det her med, at man faktisk kan opnå noget med det, og det er noget, der betyder noget for dig som person, i din karriere, eller i din jobsøgning, eller hvad pokker det nu end måtte være. Og så bliver LinkedIn jo altså en af de hovedkildeindtægter, som LinkedIn har, det er at bruge virksomhedsprofilerne til employer branding. Altså det, at man som organisation kan sørge for at være tydelig til stede på platformen, have sine jobopslag der, og sørge for at være tydelig i kommunikation omkring, hvad det er, man kan tilbyde sine potentielle kommende medarbejdere, og hvordan det er at være ansat osv., som markedsfører sig selv som den gode arbejdsplads, man er. Og der hænger LinkedIns værktøjer rigtig meget sammen med virksomhedsprofilen, og det er så i det her tilfælde et ekstra faneblad, som hedder Career Page, som koster licenskroner, men hvor man altså også har mulighed for at målrette indholdet til den besøgendes profil, blandt andet ligesom man kan på Products and Services, mens alle aktiviteter, når vi snakker om LinkedIns løsning her, de peger tilbage på Career Page. Og det vil sige, at vi også ved, at folk de ønsker at være her, fordi de på sigt måske godt kunne tænke sig en karriere i virksomheden, jamen så er det noget, der virker rigtig godt også til at samle followers op. Og en af de mest effektive annoncer, som jeg kender til overhovedet, det er det, der hedder Work With Us. Og det er altså en annonceringsmulighed, hvor at man kan med forskellige kreativer fra LinkedIn sørge for at indarbejde den besøgendes profilbillede og navn osv. i en sammenhæng med virksomheden, hvor man kan sige, kunne du ikke tænke dig at komme og arbejde for os, eller kunne du ikke tænke dig at følge vores virksomhedsprofil osv. osv. Og for de store virksomheder, der vil den her annonceform kunne placere sig på medarbejdernes profiler, og det vil jo være rigtig vigtigt, fordi vi ved igen, hovedaktiviteten er at besøge personprofiler, men det leder altid tilbage til Career Page, det leder tilbage til de jobopslag, der er, og det leder tilbage til, at man kan følge virksomhedsprofilen. Og så er der selvfølgelig det her med jobopslagene. Igen, det indgår i den her cyklus med employer branding og tilstedeværelsen og kommunikationen, så det peger alt sammen tilbage på Career Page. Og endelig så er der selvfølgelig forskellige annonceringsmedier. Og helt generelt findes der masser af annonceringsmedier på LinkedIn, og det kommer vi tilbage på det næste webinar, som egentlig var planlagt til på mandag, men det bliver nødt til at udskyde, fordi jeg skal i Godmorgen Danmark. Men helt generelt, så kan man sige, i forhold til rekruttering, employer branding og virksomhedskommunikation, så er der nogle overlappende ting her, som gør, at både kommunikationsafdelingen og HR-afdelingen, de i virkeligheden kan spare nogle mediekroner her, fordi de har samme formål, nemlig at sikre, at der kommer mere og mere spredt, for mere større og større rækkevidde i ens budskaber, ens reach, kan man sige, ved at kommunikere engagerende på de her platforme. Og når man så samtidig kan gøre det på en måde, hvor at man reducerer rekrutteringsomkostninger og får det nemt ved at skaffe de rigtige ansøgere til ens job, jamen så begynder tingene at hænge rigtig godt sammen. Og så er det så bare lige, man skal huske, at når man som person er på LinkedIn, så har vi hver især vores helt eget formål med at være der, og vi bliver udsat for meget andet end den virksomhedskommunikation, der lige præcis kommer fra jer er. Så jeg bliver kontaktet af sælgere, jeg bliver kontaktet af rekrutteringsfolk, jeg får annoncer fra forskellige virksomheder, jeg har en netværkskommunikation, og jeg bliver også løbende kontaktet af jobsøgere. Og det gør, at hvis
jeg skal følge jeres virksomhed, så bliver I nødt til at bruge rigtig mange kræfter på at sikre jer, at I er relevante, og de budskaber, I kommer med, det er noget, jeg kan bruge til noget. Og det er altså ikke bare at tage sine nyheder og smide dem ud fra nyhedsbrevet, fordi det er sjældent gjort på en måde, hvor det bare bliver super relevant. Så der er altså et stykke arbejde i at ligge i det her, hvor I bliver nødt til at sætte kunden i centrum, og I bliver nødt til at forholde jer til, at det I deler, og den måde I er til stede på, at det er noget, som er super relevant. Og så er vi ved at være klar til de første spørgsmål omkring virksomhedsprofil og kommunikation og branding. Der kommer nogle kurser omkring det her, som hvis jeg har lyst, så sørg for at følge med på hjemmesiden, og det kommer selvfølgelig også lige så stille i nyhedsbrevene. Og så er der altså en session omkring markedsføring og annoncering, som er fokuseret på det område præcist. Og det skal jeg lige have fundet et nyt tidspunkt til, og så ellers på tirsdag, tror jeg det er, så kommer salg, rekruttering og networking. Jeg håber, I får lidt ud af det. Jeg håber også, I har lyst til at følge vores virksomhedsprofil på LinkedIn og deltage eventuelt i vores gruppe, hvis I har lyst til det. Der kommer nogle links hernede i bunden i højre hjørne, og venstre hjørne, og det øverste link her, hvor der står evaluer og download speakerscore.com/et eller andet. Der kan I gå ind og downloade den præsentation, som jeg har brugt i dag, og lige evaluere selve webinaret. Men det hele det bliver optaget, og det kan jeg se, jeg har glemt, så jeg bliver til at lave en genoptagelse. Fokus også. Og så er der ellers link til vores virksomhedsprofil, min personprofil, hvis I har lyst til det, og vores gruppe, hvor vi ofte svarer på spørgsmål omkring LinkedIn. Og så er vi klar til spørgsmålene, og lad os prøve at se, hvad det er. Slot spørger, kan billeder indgå i statusopdateringen på LinkedIn? Eventuelt, hvordan gør man? Billeder er jo gode til involvering på Facebook. Ja, det kan det godt. Når du går på din virksomhedsprofil, og du er administrator på siden, jamen, så kan du lave en statusopdatering, og nu kan man så, og det er kun et par måneder gammel, vedhæfte et billede, eller vedhæfte en pdf, eller vedhæfte materiale, hvor du tidligere kun kunne referere det til det som link. Så det kan du godt gøre i dag for virksomhedsprofilen. Så spørger Gitte, kan man poste indlæg i grupper direkte fra virksomhedsprofilen? Hvis ja, hvordan? Nej, det kan du ikke. Når du poster noget på din virksomhedsprofil, jamen, så er det på virksomhedsprofilen, og det kommer kun ud til followers i det omfang, og selvfølgelig i det omfang folk de deler det, så kan de dele det med en gruppe, og det kan du som person også gøre, og vælge at dele det i en af de grupper, du er medlem af, men det gør du som person og ikke som virksomhedsprofil. Du kan ikke agere rundt omkring på LinkedIn som virksomhed. Det eneste virksomhedsprofil, du har, det er den, vi har talt om, altså den side, og så kan du have en rekrutteringskonto, og du kan have en annoncekonto, som er en virksomhedsprofil, og forskellige andre ting, men den måde, du agerer på LinkedIn, det er som person. Så spørg Gitte, hvad er dit bedste råd i forhold til at få flere følgere, hvis man er en enkeltmandsvirksomhed, og man ikke kan bruge medarbejdere som hjælp? Jamen det er klart, så har du ikke den store volumen i at hjælpe dig i den forstand, men som enkeltmandsvirksomhed, så er din virksomhed rigtig tæt forbundet med din person, og det vil også betyde, at du iscenesætter i høj grad dig selv og bruger dit eget netværk, og der vil mit råd til dig klart være at sørge for at udvide dit personlige netværk, og når du så poster fra din virksomhedsprofil, så starter du selv med at kommentere og like, og det kan måske godt virke en anelse ynkeligt, men jeg prøver selv at gøre det, prøve at gå ind og kigge på vores virksomhed. Jeg prøver næsten altid at kommentere selv, sådan at de få 400 mennesker, som følger vores virksomhedsprofil, jamen de får lige en faktor af 5-6 stykker på, når jeg selv er inde og kommenterer. Når du er på som person, så er det også meget dig, der kommunikerer, og det vil sige, at du er mere den, der har den direkte kommunikation, og det er ofte med til, at for folk, de gerne vil involvere sig, og har mere tendens til at trykke like på, end hvad der svarer til en personlig opdatering, fordi de ved, at den virksomhed, det er dig, end det kommer fra en eller anden global koncern, som bare er en eller anden form for virksomhed. Så brug dig selv rigtig, rigtig meget i den her sammenhæng. Så spørger Slot, hvad er et gennemsnitligt budget for en konsulentvirksomhed for at bruge på profilering af virksomheden på LinkedIn? En konsulentvirksomhed, det er jo alt fra 2 ansatte til internationale koncerner. Jeg vil jo sige, at i første omgang, så vil ligesom konsulentvirksomhed, så vil jeg jo sørge for at klæde konsulenterne på. Jeg vil sørge for, at de skulle være klar over både, hvordan de kan bruge det til networking og til salg,
og hvordan de kan selv være aktive i relevante grupper, hvis der er sådan nogen inden for den branche, så handler det i høj grad mere om at bruge medarbejderne og klæde dem på til at optimere deres profiler og udvide deres netværk og være synlige og være aktive, end det handler om virksomhedsprofilen. Fordi når de så er det, så bliver det langt nemmere at få virksomhedsprofilen, for dem til at blive involveret i den også, og dermed få det bygget op. Budgetmæssigt, så kan man sige, at det der koster noget, det er medarbejdernes tid langt hen ad vejen, med mindre at du er en større koncern, og dermed køber, og det giver god mening for dig at købe career pages og annoncering osv. Mit råd vil dog være, at hvis du ikke har prøvet det så meget før, så start med selvbetjeningsannoncer. Og der kan du starte med nogle budgetter helt ned til $10 om dagen. Det får du ikke så meget erfaring med, men der kan du løbende split-teste og prøve målretning af. Og det er jo en af de ting, som er ekstremt stærkt ved LinkedIns annoncering. Det er den form for erhvervsmæssig målretning, der findes inde i annoncesystemet, hvor du kan målrette efter geografi, efter branche, efter virksomhedsstørrelse, efter stillingstitler, efter uddannelsesmæssig baggrund, efter færdigheder og kompetencer osv. Så prøv at arbejde med de her sessioner, og hvis de her annoncer så har en vis form for effekt, så kan det være, at I skal træde skridtet op, og så kan det være, at der skal nogle helt andre former for annoncebudgetter til. Men I kan komme rigtig langt med den gratis platform i den sammenhæng. Så det er lidt for bredt spørgsmål til, at jeg lige tør slynge nogle tal ud. Så spørger Roxana, hvad skal man gøre for at få content med i Public Insights for virksomhedsprofilen? Jeg er faktisk lidt usikker på, hvad du mener i den sammenhæng med Public Insights. Jeg ved ikke, om du kan uddybe det, mens jeg lige går videre til det næste spørgsmål. Hvad er forskellen på at have en gruppe og en virksomhedsprofil, og kan de ikke have samme funktion, hvis man vil holde idéer og kunder lidt for sig selv? Jo, det er to forskellige ting. En gruppe er jo en debatforum, og den kan du selvfølgelig eje som virksomhed, og det vil sige, at du kan sætte dagsordenen med at stille spørgsmål og alt muligt andet, men alle mulige andre af medlemmerne kan naturligvis også engagere sig og selv lave debatindlæg. Og det er den helt store fordel ved grupperne, det er, at det er debat. Der er ikke så meget debat på virksomhedsprofilen. Det du kan få folk til der, det er, at du kan få folk til at kommentere dine indlæg, men der er altså ikke den her med, at de ligesom selv retter henvendelser og laver nogle ting på din virksomhedsprofil. Det kan du ikke i LinkedIn. Det kan du i grupperne. Og derfor så er det to forskellige ting, hvor at virksomhedsprofilen meget mere er brandingorienteret, det er kommunikation, og selvom det er på de sociale medier, hvor det også handler om involvering for at få større rækkevidde, så er grupperne langt mere den professionelle netværksdel, eller vidensdeling, eller samarbejde, eller hvad det nu er. Så det er to meget forskellige formål. Og du kan sagtens oprette virksomhedsgrupper, det må du gerne på LinkedIn, det må du ikke på Facebook, men det må du gerne på LinkedIn. Det kan være ret krævende begge dele, at oparbejde en medlemsskare og opdrage folk til at få skabt en stemning, hvor man virkelig har lyst til at debattere og bruge hinanden. Det kan være ret ressourcekrævende, hvis ikke du har en naturlig fødekanal ind til dine grupper eller til din virksomhedsprofil. For nogen er det naturligt, men det er altså to meget forskellige ting, og lidt afhængig af, hvad I har ressourcer til, og hvad der vil være rart for jer. Så kan det enten være begge dele, eller at I måske kan nøjes med den ene. Grupperne er ret tidskrævende generelt. Spørger Lisbeth, hvis mit personlige netværk ingen interesse har i min specifikke virksomhedskommunikation, skal jeg så oprette to forskellige profiler for at adskille det personlige og det faglige netværk? Nej, du må ikke oprette to forskellige profiler. Så hvis dit netværk på LinkedIn intet har med din virksomhed at gøre, så vil jeg jo lige i første omgang sidde og tænke, hvorfor har den ikke det? For det synes jeg jo lige umiddelbart er lidt underligt. Det kan selvfølgelig være, at du sidder ansat som konsulent, eller som har ansvar for kommunikation i den her virksomhed, og du netværker mest med kommunikationsfolk, men for virksomheden så er det målrettet mod ingeniører, hvis det er det, der er tilfældet. Og ja, så må du bruge en anden del af organisationen, men du må ikke oprette to forskellige profiler. Du må kun have én unik personlig profil.
Du kan til gengæld målrette hvis du har mange followers på virksomhedsprofilen, jamen så kan du sige, at den her statusopdatering skal kun ramme folk, som beskæftiger sig med engineering. Og det vil sige, at hvis du går ind og liker den, så er det kun den del af dit netværk, der har noget med det at gøre, der vil komme til at typisk se statusopdatering. Men men hvis de to ting er meget adskilt, nej, så skal du selvfølgelig ikke spamme dit eget netværk med alle de her opdateringer for virksomheden, hvis det ikke har noget med det at gøre. Yes. Jeg ved ikke, er der kommet en afklaring fra Roxanne omkring spørgsmålet? Okay.